så trætte af at bo hos min mor og morfar. Men så fik jeg en masse penge af hendes forældre, og altså de er medlemmer i Illuminati, og de ville jo ikke have, at jeg skulle, altså jeg kunne have hjulpet hende frem. Jeg har læst kunsthistorie, og vi kunne have læst det sammen, sådan noget der. Men altså, jeg blev sat hernede med bange for dem. Jeg elskede virkelig gejlig Gibbiki. Især for moren, da hun ringede og sagde til mig, at hvad hedder det, om jeg har lagt mærke til, at Gaias pølser i toilettet, at om det, hvor fint de var, altså hvor fin kvalitet de var, og så bliver sat ned med bange, altså også fordi, at de har tilbudt mig penge og sådan noget, og jeg har sagt nej til det, fordi jeg var så forelsket i hende. Så kunne jeg godt se, at det var lidt, der lå lidt en trussel i de ord, så jeg blev nødt til at tage imod pengene, og så tænkte jeg, at skal være med hende, jeg kan sgu bare bolle altså, så mange kvinder derefter, og aldrig finde sammen med en kvinde. Og jeg har også sagt til hende, at jeg vil altid elske hende, og min dør er altid åben, hun kan altid komme og besøge mig. Men altså derfra så til at ture og gøre noget for hende overhovedet på nogen som helst måde. For eksempel hjælpe hende med hendes musik i min lydstue, det vil jeg aldrig kunne finde på at gøre. Jeg skulle få bange for Pia derude. Jeg ved godt, hvem det er. Ja, det er også derfor, jeg render under øjnene, men nogen til sidst, så fik de jo lukket mig med ind i den problematik. Så ja, og min Camilla Jones, vi tager alle sammen, vi tager alle sammen af punkten. Ellers så kan vi ikke holde livet ud, altså. Det vi sgu blevet for afhængige af. Så der er noget heavy metal derude af, så det skider vi sgu. Så fik jeg også råd til en lejlighed, ikke? Så flyttede jeg ind i en rigtig fed lejlighed ind i midtbyen i Aarhus. Sådan er det. Først var det med Gallegivekivi, og så det var nok lidt svært at glemme. Så lige meget hvem jeg møder, hvem jeg holder med, så slår op med dem efter en måned eller to. Det er jo Gallegivekivi, jeg elsker jeg også godt meget en sang om hende, men jeg tør ikke rigtig omgive noget af det i frøbule. Det er en sang, jeg skrev om hende. Så er det en sang om, hvad hun er i skøjle, og hun er så det, som har brugt i skøjle dengang. Nej, jeg tør ikke rigtig at være noget for Samuel. Det vil jeg vildt rigtig gerne, men jeg tør ikke rigtig at være noget for mere end dig. Jeg føler mig også uværdig, fordi jeg selv er små børn, så jeg har haft det hele tiden hos mine forældre. Min mor, hun efterlod mig bare, inden hun døde af blødersygdom, siger de gamle kone. Jeg ved faktisk ikke, hvad hun døde af i brystkræft, og jeg fandt aldrig ud af det. Det var et stort mysterie. Hun var forresten meget spirituel. Ja, hun var meget spirituel. Hun begyndte at blive lidt mystisk mærkelig under hende, med sådan en prik i panden på sig selv. Og så blev jeg nødt til at sige til Gallegivekivi, for den var allerede dengang, jeg blev truet af Birte Ole. Så blev jeg nødt til at lade ligesom om, at spiritualisme det var farligt. Det var ikke noget. Det døde man skulle af, med brystkræft. Men altså... Vordingborg køkken presser priserne. Spar lige nu 50% på den elegante grækfri inline. Vordingborg køkkenet. Luksus alle har råd til. En luksus, man allerede lovede ordet til, og han er et luksusdyr, altså han køber så mange nye ting hele tiden, det er også... Og så beklager han så, at han ikke har råd til noget som helst overhovedet. Han har ikke råd til noget som helst overhovedet. Han har ikke råd til at give sig selv en uddannelse, det er jo en blyfjols. For han vil så gerne have en uddannelse, og det er jo bare samfundets skyld. Jeg hedder Samuel Djursfeldt, og det er jo bare samfundets skyld, jeg ikke har fået en uddannelse. Fordi jeg bruger mine penge til at rejse, og så bruger jeg dem til mad og kost, logi, alle de måneder, hvor jeg gider arbejde. Fordi jeg ved godt, at jeg blev stemt som psykisk syg, hvis jeg gik til en psykolog og en psykiater. Og så skulle jeg bare have medicin for det. Jeg har autisme. Jeg påstår i hvert fald over for Gallegivekivi, jeg har. I virkeligheden er bare en fucking fed satanist, som hader børn.
og det, jeg kunne simpelthen ikke bare ikke være sammen med Samuel. Jeg fik bare sådan, hele mit ansigt rystet, altså hvis jeg skulle være sammen med Samuel. De der få gange, hvor Gali Givikivi pressede mig til at komme. Men hun fandt meget hurtigt ud af, at det var helt galt med mig. Altså jeg sad jo også og fortalte, og det var også derfor, hun tog helt til København. Fordi så håbede hun, det løb ud i sandet, jeg ikke gad at komme. Hvilket jeg heller ikke gad, altså. Fordi at, ja, jeg har vendt mig til, at vi ikke er sammen. Så jeg fortrænger mine følelser over for hende, og så bruller jeg hver kvinde, jeg kan komme i nærheden af. Og spiller en masse heavy metal, og sådan rigtig skriger smerten ud, og aggressiv sådan, ikke? Det er min måde at takle mine problemer på. Jeg ved rigtig meget om Illuminati, men jeg er så jordnær, så jeg ved ikke helt om, at, i hvert fald overfor Gejle Kiwi, lader jeg som om, at jeg er meget jordnær og ikke rigtig ved, hvad det er. Men jeg prøver at advare hende med at sådan sidde og vise hende nogle videoer, men hun... dengang, at hun var kommet hjem fra Kina. Og så lød jeg bare ligesom op, og jeg var født i det der stjernetegn, så jeg fatter ikke brækker. Men altså, jeg vidste, hvad der foregik. Og da hun så kom og fortalte, at hun ville lige frem, altså, at hun synes, hun havde sat sig så godt ind i det, så nu ville hun holde foredrag i København om det. Så ringede jeg sgu også bare til Birthe Ulla og sagde, den er helt galt med hende nu. Fordi at jeg er så forelsket i hende stadigvæk, men jeg fortrænger det hele tiden, så jeg bliver nærmest helt ond af det. Så jeg bliver nødt til at advare Birthe Ole omkring, hun ved sgu for meget. Hun ved sgu for meget om Illuminati nu, og det ender sgu bare med, hun finder ud af, at jeg også render rundt og drikker nogle kroner og laver lidt af hver. Så det duer ikke. Krøller eller ej, render under øjnene eller ej. Hvad hedder det? Klovne prikker under øjnene eller ej. Jeg er en klovn, og jeg vil altid være en klovn. Fordi min mor bare altså, kunne finde på at efterlade mig alene derhjemme. Og det bliver skrækslagende over, at hun kunne bare finde på at gå i supermarkedet, så bare lade mig være derhjemme, mens hun gik i supermarkedet. Og så kunne hun finde på, at jeg vågnede op midt om natten, så var hun ikke hjemme. Jeg ved ikke, hvad min mor hun lavede om natten. Så det bliver ødelagt af, og sådan er det været sammen med Jules Felt, desværre. Jeg er en bange kylling, ligesom så mange andre er. Jeg lever kun på overfladen. Og i rosindybden. Men sådan er det været sammen. Og når jeg er på ferie i udlandet, så skal jeg altså i hvert fald, hvis jeg er i Thailand og sådan noget, så skal jeg i hvert fald have hotdogs og sådan noget på fastfood og sådan noget der. Jeg skal ikke leve ligesom de gør i Thailand. Altså, det er jo slet ikke tjekket og cool nok. Og mig, Camilla Jones, når vi er ude på ferie i de der forskellige lande, så spiser vi burger på McDonald's. Så jeg skal altid være i nærheden af sådan et sted. Nej, jeg kan ikke lide det der thailandsk mad. Fy for den leder der, det er alt for sundt. Rasmus Hedegaard. Jeg er advokat. Jeg kan godt lide Gejle Givi Kivi. Jeg tror, jeg tager med hende til hende, og Søren Lundum Jensen tager med hende og støtter hendes projekt i Tanzania. Fordi jeg er træt af at være advokat. Jeg er træt af at være vidne til, at så er nogen som Gejle Givi Kivi bare bliver fuldstændig trampet på og gjort til ingenting. Det burde være hende, der var orakeldronning af et del ved hvid. Jeg er træt af, at jeg render rundt og altså sådan, er alt og ingenting i det her samfund. Jeg kunne være så meget, og så er jeg så ingenting. Jeg er bare et røvhul, som bare altså, ikke gør noget for nogen, godt for nogen eller noget. Altså i mit job i hvert fald, ikke? Jeg synes, jeg gør det godt derhjemme med konen og børnene og sådan noget.
og jeg opfører mig godt, og som jeg er et rart og godt menneske. Men på jobbet, der ved jeg godt, jeg altså simpelthen bare, jeg får så dårlig samvittighed. Vi hjælper jo ikke nogen af dem. Vi hjælper ikke nogen af dem. Vi kan ikke hjælpe nogen af dem. Det er skide korrupt. Og hvad, altså, det retssystem er så korrupt. Det er satanister hele bundet, der bestemmer derinde. Vi har ikke noget at skulle have sagt. Jeg er en fremragende advokat. Men jeg tør ikke at gøre, ligesom de gør over i Amerika. Og bare sige min ærlige mening. Og virkelig sådan, altså, tale med følelser og temperament. Det tør jeg ikke at gøre. Der er sådan lidt mere sådan dansk-agtig, stilfærdig-agtig. Kender om de der grænser for, hvad der er tilladeligt derhjemme i Danmark i det danske retssystem. Jeg har lyst til at give kive, men fordi jeg ikke fordi jeg er en kylling, og ikke kan finde ud af at bare knippe med hende i elevatoren og på toilettet og alle mulige steder, hver gang hun kommer til retsmøde. så bliver jeg sådan, altså så fortrænger jeg det jo, og så bliver jeg sådan ubehagelig over for hende, og så over for hende. Ja, så siger jeg til hende, jeg synes hun, altså sådan, jeg siger det ikke direkte, men jeg siger sådan, kan du ikke lige dæmpe stemmen lidt, eller ikke også, hvis hun taler med lidt for meget temperament, så prøver jeg sådan at sætte hende lidt på plads på den måde. Jeg er jo også mand, så hun skal ikke tro, hun er for meget, når hun er kvinde. Vordingborg køkkener. Ja, ja. Skal råd til et nyt køkken, og en ny bil, og en ny højhælsko, og nyt armbåndsur, og et nyeste elektroniske version. Vi skal også lige have nogle striber i håret. Vi er ligeglade med, om det er uægte. Fordi vi tror ikke på det ægte mere. Det er der ikke nogen af os, der gør. Der er ikke nogen af os, der tror på det ægte mere. Hvorfor skulle vi gøre det? Jamen altså. Jeg skal lige se, hvor lang tid den optager. Nej, det kan vi sgu godt optage det sidste. Stjålet så mange børn i den der forvaltningsbranche, og også være advokater, vi skal... Vi, hvis vi har vundet en sag, så tror alle jo bare, vi er helte. Og det lever vi højt på. Hvis vi har vundet et par enkelte sager, så kommer det frem i medierne ligesom om, at de kan godt vindes, de sager. Men størstedelen af sagerne kan ikke vindes. Og vi skal jo have penge til det nye køkken og det nye sofa og det nye tøj og dieselolien og så videre. Og ja, alle de rejser, vi er på. Vi har ikke dårlig samvittighed over, at vi ikke kunne hjælpe Gejle Give Kive med et sted at bo, fordi det var for farligt at hjælpe hende. Hvis verden ikke var så farlig, som den er, så ville vi selvfølgelig have hjulpet hende. For vi kan godt se, at hun har fortjent et sted at bo, men sådan, altså, hvorfor? Hun er jo for naiv at gå og tro, at vi bare kunne lukke døren op for vores hjem. Altså, det ville jo være helt galt. Så vil jeg bare stikke penge op i hende. Det vil min kone ikke have det så godt med. Så nej, altså, ligesom alle mulige andre familier, så vil vi ikke, vi vil ikke lave Gejle Give Kive ind. Og lade hende passe vores børn og bo sammen med os. Fordi en af os, enten konen eller jeg, ville have blevet forelsket i hende. Så det kunne vi ikke tillade. Og det samme med Marbritte eller Susse. Ja, det kan vi ikke. Vi kan ikke hjælpe dem, når de først har fået deres børn fra dem. Altså, så har de sgu bare kendt deres plads. Og vi skal nok lige tjene penge på svinet, så vi går hen i Netto og køber svinekotelette. Ej, vi handler ind i Føtex. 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 Fordi det der med, det er sådan lidt rarere derinde. Der undgår vi at møde alle dem der, som har fået taget deres børn fra dem. Sådan er det at være advokat i Danmark. Ja, det er så. Sådan er det. I det hele taget arbejde i det danske samfund. I det babyloniske samfund. Jeg kalder det Babylon. Jeg kan vide, om det har noget med baby at gøre. Åh,
hvert fald ikke en særlig fornuftig verden, vi lever i. Og selvom de hele tiden snakker om, at man skal være fornuftig, man skal ikke føle så meget, som sådan nogen som mig gør. Fordi hvis man føler så meget, som jeg gør, så begynder man jo lige pludselig at have en samvittighed, som man hele tiden lytter til, så begynder man ligesom at tro på, at Anna og Niels at tage ansvar og mødes i Tanzania, Ansania og sådan noget. Og puha, alle veje fører til Rom, det vil vi heller tro på. Der er sgu ingen veje, der fører til Tanzania. Altså sådan et hul i jorden gider vi sgu da ikke at leve i. Er det godt for sjælen, siger hun. Ja, vi begynder at blive lidt overbevist om, det kunne være, det var det, der var tilfældet.